Hvor er du glad nu? 2 sekunder. Medlyn. Ej, vi kan stadigvæk se hinanden da. Ja, det kan vi. Ja, vi kan stadigvæk se hinanden og snakke sammen. Ja, det kan vi. Og når man snakker sammen, så går armene sådan. Ja, og så kommer man lige ned også. Ja, så heldig kan man være. Ja, heldig kan man godt være. Hej, lille ven. Hej. Eva. Hej. Det var hellere snakke med mor, end det far. Det var hellere snakke med min mor. Eva. Ja. Det var tæt på. Hej. Og sidder hun her også nu. Gammel. Og der var Fanta. Thank you.